Jeg er lige ved nu. Her. Bombe, hvad du? Bomben er død. Nu kan du være den, der sætter i. En tur. Og så det lige også. Tager du billedet? Kom nu, Max. I gang. En tur. Han filmer jer. Så jeg... Vil I med ud og spille menneskestrategi om lidt? Er du bare god i dag, Max? Ved I det? Halløjsa, Bjørn. Halløjsa. Hvad så? Spiser du? Spiser lige en god rugbrødsmad. Hvad er der i? Der er kyllingpålæg og agurk. Nej, det var en god. Ej, hvor mange kærester havde Bjørn fået der? Hvor mange fik jeg? 20 måske? 20 kærester. 20, og I er mega klamme alle sammen. Hvad hedder du? Nå. Jeg hedder Frederik. Hvad? Jeg hedder Frederik. Nå. Har du en storebror eller en lillebror eller storsøster eller noget? Jeg er storebror og lillebror. Hvad hedder storebroren? Christian. Hvad hedder lillebroren? Gustav. Okay. Det var fantastisk. Jeg kigger lige.